Sam. Så kommer der jo en ny dejlig fyr her på scenen. Og I er med på, hvem det er, ikke også? Er der nogen i Kongens Have, som glæder sig til Rasmus Seebach? Jeg er helt sikker på, at det hører han om, godt og vel, 50 minutter, så ses vi igen. Ha' det godt så længe!